Ekstrarummet på Statens Museum for Kunst, det er et udstillingsrække, som vi indledte helt tilbage i 2001. Ekstrarummet er et projektrum for samtidskunst. Det vil sige, at det er et udstillingsrum på museet, hvor vi inviterer samtidskunstnere, både danske og kunstnere fra udlandet, til at komme ind på museet og lave et værk, en installation, et projekt, specielt til det her rum og dermed også specielt til vores institution. Altså det her er jo ikke værker, der eksisterer i forvejen, så det er jo ikke et spørgsmål om ligesom at få en lastbil til at hente det i England og køre det herover. Det bliver bygget her på stedet. Og så kommer kunstneren typisk her og er med til at installere værket. Vi vælger kunstnere, som vi mener er gode. Det vil sige kunstnere, som laver nogle ting, der reflekterer deres tid, der reflekterer deres egen position i den tid, og også reflekterer nogle centrale, vedkommende emner på forskellige måder. Altså noget, som vi mener også vil kunne bidrage til den måde, som vi tænker os selv i verden på. Altså jeg synes jo, det er det, god kunst går ud på.